Godmorgen, det er lørdag den 21. januar, og i dag, der skal vi i gang med at renovere skur. Double blocking! Okay, det blev ikke i dag. Jeg får hjælp af Martin. Han har været en gundermand lige og siger, at han gerne vil hjælpe. Vi skal lige starte dagen ud med, altså jeg skal starte dagen ud i hvert fald med lige at få en bid morgenmad. Der er lige gået lidt ged i planlægning, så vi er lidt bagud. Men vi skal på genbrugen med en helvedes masse ting, der er på trailer nu. Og så skal vi ellers bare i gang nede i skuret med at tage alt ud og rive gulvet op. Så følg med. Ja, du er yes. Godmorgen. Klokken er 11, som er så klog. Ja, men godmorgen. Godmorgen. Er du klar? Ja, men det er dig, der skal være klar. Jeg havde lige alle mine planer, det var lige røget vasken derovre, da du sagde, at de forhælder de lukker klokken 15. Sådan kan det gå. Når to mænd prøver at planlægge noget, så passer det aldrig. Det er altid sådan noget, kvinder de er pisse gode til. Vi mænd, vi er lort. Vi er virkelig dumme til at planlægge. Ja, det er så trailerlæsset, som lige skal af først. En masse fucking lort. Det er bare mega fedt. Kan du ikke lige gøre mig en tjeneste? Jo, hvis du lige gør mig en tjeneste, så tager jeg din vitamin for dig. Okay, kan du lige hente halsen lige sådan så? Ja, værsgo. Tak. Thank you. Tolu. Her sted med os. Så er vi nået frem til genbrugen. Og vi starter lige med ja, alt det her indendørstræ. Hvad plejer du at sige, Martin? Job well done. Lige præcis. Et stykke trailer tømt. Altså nu er det bare ned i skuret og rydde op. Boop. Boop, boop. Nu er vi kommet ned i skuret. Og som I kan se her... For meget er der altså heller ikke. Så er der lige en god chat af ting, der skal tages ned og flyttes op i fyrrummet. Nå, så planen er den, at, at alle de her fliser her, de skal op. Og så skal der graves ud, lægges isolering og støbes nyt gulv og lægges epoxy. Så det er lige en lidt længere videoproces det her over en længere periode. Fik vi næsten ryddet helt op i skuret. Der er lige nogle sidste ting, som ikke er plads til op i fyrrummet, som jeg lige skal finde ud af, hvor fin jeg så skal have henne. Tak til Dr. Martin. I kan finde ham på Instagram. Martin_sense. Ja, Martin_sense, men det var til. Nå, sense. Så nu er et helt skur proppet ind i fyrrummet, som på et tidspunkt skal laves til walking closet, fordi vi har været på den anden side af den væg. Så et projekt ad gangen. Men det rører jeg også med på, så I kan se, hvordan vi laver hjemmeprojekter. Det er nu blevet dagen efter søndag. Nu starter projekt. Pille fliser op, så smart. Og vi er gået stille og roligt i gang. Så heldigvis igen i dag, så får jeg hjælp af nogle gode kammerater. Så okay, jeg har fået... Det er bedst med Emil, og I ringer bare til Emil. Så mens mig og krigsministeren. Mens vi er i gang med at pille fliser op, er Martin og hans kæreste og min kæreste, de er så gået i gang med at... Ja, de er så gået i gang med at vaske biler. Nu kommer vi op og stå, og så laver vi lige en, nok igen en sådan en timelapse ind over, at vi piller fliser op. Ja, mindre problem. Blokstenen her, den er støbt fast, så det skal vi lige banke op. Vi får lige en update, når vi kommer ud i skud igen, men nu skal vi lige have en lille bid mad. Og så skal Martin bare i gang med musklen med en skovl og grave. Det glæder jeg mig så til. Jeg er stikket, men jeg er ikke tvær med til Så starter vi på helvedesprojekter. Det er altså grimt, mand. Hvad laver du? Ja, det er godt. Brug en snedskov. Ja. Så fik vi i hvert fald gravet noget ud i dag.
Så må jeg lige se, hvornår der ellers bliver tid til at få gravet det sidste ud. Og det var sådan bare dejligt nemt faktisk at grave det i. Men hvis man lige vender kameraet om her, så alt det sidste herovre, der har vi kun taget topladet, som var cirka så tykt her, har vi taget på det hele. Fordi så bliver det bare knust betonnødderne. Kom nu, Thøj, hvis vi skal hjem og jeg selv klokken er 12. Vi varer nu. Det er i hvert fald dejligt mørkt udenfor. Klokken er 6 om aftenen, og nu vil jeg gå op og spille lidt computer og slappe af, og højst sandsynligvis falde i søvn foran computeren. Men jeg håber, I synes, det er en fed video lige at følge med i. Det er pæs hårdt at lave sådan noget her hjemmearbejde, men det skal vi også laves en gang imellem. Hvis man kan lave det selv, så kan man spare penge, og det er altid en god ting. Hun er i hvert fald glad, fordi det betyder, at hun kan få sit walk-in closet. Yay! Lige så snart skuret er færdigt, og der kommer gulv, så kan vi rykke alt fra fyrrummet derude nu, og så kan vi komme i gang med walk-in closet. Og den video kommer ud på min kanal. Det må du gerne klippe fra. Hvorfor? Nej. Det var tavligt. Det er søndag den 29. januar, og jeg har fået fint besøg af vores nye lærling og vores anden lærling. Jonas og Hugo, de er kommet her for at hjælpe med lige at få det sidste jord gravet op herude. Men det er simpelthen så hårdt, så vi skal lige have banket det en lille smule løs med borehammeren her. Har det været hårdt, Hugo? Ja, for fanden. Så fik vi taget i hvert fald lige den tunge del af det. Nu skal vi sætte eternitplader på siderne. Det er de her grå plader her, som allerede er i forvejen. Men vi skal forlænge dem, fordi vi skal jo en tand længere ned med isolering, og så hjælper det også mod at sikre mod rotter. Så der skal vi lige med en lille borehammer lige banke lidt mere af ud langs siderne, grave lidt ned, og så skruer vi bare dem fast. Og så bagefter, så skal vi lige finpudse, få sat nogle snore op, så finpudser vi lige bunden, og så kommer der grus på. Okay, vi beslutter os lige for at gøre det på en anden måde. I stedet for at forlænge de der plader der, så tog vi bare de gamle af og sætter en ny på, så de lige bliver 20 cm længere. Så passer det også med flamingoen og betonen alligevel. Og så her vi har sgu fået fint besøg af selveste chefen. Det er første gang, han er med på YouTube-kanalen. Ja. Og endda til et privatprojekt hjemme i min egen have. Og så bliver det lavet ordentligt. Ja, helt vildt. Så kom der kraftedme eternitplader op hele vejen rundt her. Bum, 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 bum. Mega fint. Så i mellemtiden har vi lige fået sat nogle snore op til færdig betonhøjde. Og så går vi lige hele bunden efter nu og får lagt den ordentligt ud, fordi der er lige nogle steder, det er for højt. Men så er der også nogle steder, det er for lavt, så det kan lige udjævne sig selv. Og så skal der lige grus på og trækkes af, så vi får et pænt og lige underlag til sundhedspladerne. Så fik vi lavet bunden fuldkommen færdig. Så er der klar til grus, men vi stopper for i dag. Nu er klokken ved at være mange, og alle er fucking trætte og smadret. Det er lange 3 timer, vi har arbejdet. Så skriver vi nu den 31. januar. Og jeg tænkte, jeg lige selv vil gå ud her til aften og fortsætte lidt i skuret. Få kørt noget grus ind. Muligvis lige stampe og trække af. Det stormer lidt herude. Jeg skal have det grus derfra og ind i skuret. Heldigvis har vi gemt noget grus fra da vi lavede indkørsel. Fordi man ved jo aldrig som håndværker, eller man ved i hvert fald aldrig som anlægsstruktør, hvornår man skal bruge noget grus hjemme. Jeg skal jo også lave videre på belægningen herhjemme rundt omkring hele huset her, når det bliver lidt varmere i vejret. Yeah! Okay, det blev ikke i dag. Hold da ferie. Det var ikke meget, man fik noget. Ui. Det tror jeg, kameraet fik. Det var kraftigt ikke meget, jeg fik noget at lave der. Nu er kun lige ud i 1 minut, stille kameraet op. Og så sagde det bare røvhul fra den 7. himmel, eller hvad man nu plejer at sige. Så vi prøver igen i morgen. Det er nu næsten, godt og vel, 24 timer senere. Lige kommet hjem fra systemstilagskursus, hvor vi har været op og klatre i sæler i dag. Og nu skal vi ud i skuret og håber på, at det ikke bliver regnvejr. Jeg skal lige se, hvor meget jeg kan nå, fordi jeg skal lige ud til en veninde her om ikke så længe at blive klippet. Fordi vi skal til Herning i weekenden. Jeg skal komme ud i skuret.
Hvad så? Ej, sømand. Ej, nye bukser. Nej, jeg er grim i dag, Thomas. Er du grim i dag? Ja. Det er min frisør. Jeg kan faktisk ikke helt huske, om jeg har fået gennemgået med jer herude, hvad det er, vi lige har lavet til forberedelse herude. Vi har fået sat nogle højder af, som vi har brugt en laser til. Og den højde, som vi har sat af, det er færdig betonhøjde. Jeg skal have 20 cm isolering, og så skal jeg have 10 cm beton. Så det er 30 cm i alt. Sådan en her skin, den er 5 cm. Så når jeg lægger de her skinner, så måler jeg så fra snoren af og 25 cm ned. Fordi så får jeg et underlag, der er 30 cm under. Og så passer det med, når der kommer isolering og beton, så har vi den færdige højde, som jeg rigtig gerne vil have. Så fik jeg trukket af, og det var lige lidt hårdere, end jeg lige havde regnet med. Det tog lidt længere tid, fordi selvfølgelig var vi ikke 100% nede, da vi har gravet af. Det havde jeg godt lidt set komme, og selvom vi stod og krassede og krassede, men vi magtede ikke mere. Så jeg har lige måtte få virkelig meget sved på panden. Så nu går jeg ind og får noget mad, fordi lillemor hun har kaldt på mig fra cirka et kvarters tid siden. Hej. Hej. Hvad laver du? Skær flamingo. Så er vi færdige med isoleringen næsten. Lige mangler den sidste at komme på, og så skal vi bare lige ud med affaldet. Så skal vi til fødselsdag, og så må vi lave resten i aften. Altså armering og damspærer. Og så kommer der beton i morgen tidlig kl. 6. Nå, der er lige sket lidt siden sidst, I er blevet opdateret herude i skuret. Fordi jeg tror, at det sidste, vi fik filmet, det var, at isoleringen var færdig. Så her i går aftes kl. 11, der gik mig og min kæreste rundt herude og fik lagt sådan nogle afstandsstykker og armering og fik bundet jernet. Og så her til morgen, der har vi bare været i gang lige siden morgenstunden med betonbil og kørt beton ind i motorbøger. Hvis I nogensinde skal have lavet noget af beton, støbt på fundamenter eller andet gøj, så ringer I bare til mig, og så kan I lege Benjamin igennem mig. Så jeg tjener penge. Ej, og vi har fint besøg i dag også af selveste her CO Total Service. Ja. Men I kan lige se her, hvordan det har foregået. Vi har haft betonvogn op, der har haft holdene lige her, så har vi læsset det ind over i slisken, ned i en motorbør, og så har vi kørt det med motorbøren ned og tippet af, og så skovlet det rundt ind i rummet. Heldigvis er det ikke et særligt stort rum, så det tog ikke særlig lang tid, men nu skal det bare juttes, og det er det, I lige så lige før, det er sådan en lang stang med et rør ude for enden. Så kommer det til at se sådan ud, kontra det her, og han er bare dygtig ham, Benjamin. Så blev det sgu tirsdag den 14. februar, og der skulle komme beton på. Nu skal I bare se løjer. Jeg skulle lige spildt noget solvand, men så er der kommet beton på. Så har jeg lige gået den sidste lille times tid og målt op heroppe i loftet og fået sat en kridtsnor og en i den anden side her. Og det er simpelthen der, hvor vi skal have spots, fordi jeg gider ikke de her rør her. Så skal det selvfølgelig være med sådan noget, I alle sammen kender sådan noget. De skulle da skulle skifte lys. Noget smart LED noget. Så blev det lige 24 timer senere. Og jeg har fået besøg af selveste her, Neller, eller Niklas. Det er min kammerat, han er pæst god, han er skidegod elektriker. Så hvis I nogensinde skal have lavet noget, så skriver I også bare til mig. Så skal jeg nok lige sende jer videre til ham. Men nu skal vi i gang ned i skuret med de her fucking spots. Og det er noget, jeg i hvert fald har set frem til. Prøv at se, hvor nemt det er. Så er det bare med kopbord på, så bor vi alle de steder, hvor jeg har mærket af i går. Og hvis vi er heldige, jeg krydser vi lidt fingre fra, så kan vi bare fyre ledningen igennem hernede af. Og håber på, at der ikke lige sidder noget på tværs. Det krydser vi fingre for, så vi ikke skal have loftet ned og lægge ledningerne op. Så er det simpelthen de her spots her. Nordtronic. Så har jeg købt dem i sort, fordi meningen er, at hele skuret skal male sort jo. Så bum, op i med den til at samle og dele videre. Og så pærerne, dem skal jeg lige have hentet ind i Næstved, fordi de er først lige kommet i dag. Så, men det er det mindste. Det er bare lige altid bare at plukke op. Så det er super simpelt. Ja. Bum. Så er der ledninger i alle spotsene. Eller til alle spotsene. Så skal vi bare lige have fjernet ledningen fra de her lamper. Koblet på det her lort. Ja, du må bare kigge. Og så sætte spotsene op. Nå ja. Og som sagt, man kender jo alle. Så hvis I også mangler en VVS'er. Hvad siger du? Det er fragtmanden. Det er fragtmanden, hvis I mangler en VVS'er en dag. Så er det også bare lige at... Og skriv til os på Facebook eller andet, så kommer der også en VVS'er ud til jer. Og til en god pris. Så har jeg fået den sygeste lærlingchance. Det er simpelthen
og pakke alle spotsene ud og skille ad. Føler mig som sådan en 16-årig knægt her igen, der lige har startet i arbejde. Men det er rigtig fedt. Bum, bum. Så kom der sgu spots. Så skal der bare tages de gamle sure lamper ned. Det bliver lige en anden dag. Men nej, hvor er det bedre lækker. Men nu skal I se her, folkens, fordi det er jo så smart, at der er app til de her spots her. Skal det lige være lidt lummer derinde? Så gør vi det sgu lige lidt lyserødt. Det bliver rigtig godt, når lillemor skal redigere det her. Torsdag den 16. Og så starter vi lige dagen ud her efter arbejde med at lægge sådan en akrylfuge. Det skal vi simpelthen lige have lagt i hele kanten her, så vi lige får lukket det pænt ordentligt af i alle kanter. Og en akrylfuge, den er meget godt, fordi den kan du male over. Så det er jo det rigtige, jeg tænker det rigtige, jeg har købt i hvert fald. Ja, så det vil jeg faktisk bare komme i gang med lige at få fudet det af. Og så ser jeg lige, om jeg også når i dag at få ryddet op herinde og taget de her tre lamper af. Fordi så kan jeg måske på, det bliver nok lørdag, gå i gang med at male. Lige for at sætte noget afdækning på spotsene og gulvet, og så få malet hele rummet sort. Så kom der fuge alle de steder, hvor det nu skulle være i alle hjørnerne her. Så det er jeg meget godt tilfreds med. Så er alt taget ned, og skrald er samlet. Så nu er der klar til afdækningen til malingen, og ja, så skal vi bare male her på lørdag. Men det er sgu meget godt, så vil jeg slutte af og sige tak for i dag. Nu gider jeg kraftedeme ikke mere, nu er jeg inde og slappe af. Jeg prøver lige at sidde og se, om jeg kan nyde en enkelt hverdag i ugen. Det giver ikke rigtig nogen mening, fordi I sidder, jeg sidder jo og ser videre. Så man kan stadig have en god aften, eller hvornår fint I nu ser det her. Så blev det mandag den 20. februar, og vi er ude i skuret igen. Sjovt nok, det er det hele videoen handler om. Vi har lige fået tændt for en lille varmeblæser, så det ikke er alt for koldt at gå ud og hygge med. Nu skal jeg faktisk bare til at i gang med noget malertape og noget pap. Og så have ja, dækket alle spotsene af og stikkontakter og dækket gulvet af også. Jeg ved godt, det er bare beton, men jeg gider ikke, at der kommer sådan nogle små millimeter, hvis jeg nu drøber. Fordi så, når der en dag kommer epoxy på, så tror jeg, at den millimeter vil gøre en forskel der, hvor epoxyen kommer. Så det dækker vi dækker også betonen af. Så er der blevet dækket ordentligt af herinde. Se det i gang! Der har vi selvfølgelig vores sorte maling hernede. Så nu vil jeg komme i gang. Jeg starter med penslen og tager alle hjørner og afkroge rundt om spots, det ene og det andet og det tredje. Så fik jeg malet alle kanter og kroger og hjørner og rundt om spots og gjort klar til, at man bare kan tage med rullen og lige rundt om døren også her. Hvis jeg skulle vælge et erhverv, jeg nok havde allermest, altså sådan selv at lave, så er det at være maler. Nu, hvor jeg hader at male. Nej, hvor er det bare tidskrævende og mega kedeligt. Nu træder jeg nok en helvedes masse maler over tæerne, men nøj. Men nu har lillemor lavet mad, så jeg bliver kaldt ind desværre, så jeg når ikke så meget med i dag, tror jeg. Det kan jeg måske være lige få overvundet mig selv til at gå herned, efter vi har spist, og så lige male det færdigt. Det tager jo ikke så forfærdelig lang tid med rullen. Nu er det i hvert fald ind at få noget mad. Der er blevet sort. Jeg ved ikke, om man kan se helheden i det, men det er fandme blevet lækkert. Ganske? Jo, det er blevet svært. Det er rigtig godt. Tørre, ja, vi skal lige tørre lidt. Så det er super. Jeg tror, vi slutter den første video her. Så like, og I skal i hvert fald også subscribe, men like for en par to, hvor at vi fortsætter med epoxygulv og finjusteringer, og gør det rigtig pænt og lækkert, og rykker træningsudstyr og alt sådan noget ind, så man lige får finish-touchet. Så husk at subscribe, og op ned og tryk på klokken, så I får notifikationer hver eneste gang, jeg lægger en video op, så I kan følge med i alle de her spændende byggeprojekter, både herhjemme og ude i erhvervslivet. Der kommer rigtig fede ting her, om ikke så længe. Så følg med.